Brønden her var engang en livgivende kilde til rent vand. Nu er den blevet til noget helt andet, nemlig det, man kalder en spøgelsesbrønd. Hvad der sker nede i brønden nu? Det er en samling fra en af betonringene, hvor der løber overfladevand. Det er en rigtig god idé at få sløjfet de her brønden, fordi de typisk er en adgangsvej for forurening fra overfladen og ned. Oplagt er, at det kan være forskellige næringsstoffer fra overfladen, men det kan også være pesticider og andre kemikalier, hvis man har brugt dem på ejendommen her. Der bliver ikke længere drukket vand fra brønden. Måske fordi vandet ikke er rent nok, og fordi det er nemmere at få det fra det lokale vandværk. Men brønden har stadig forbindelse til grundvandet. Når man laver en brønd, så vil man typisk grave ned, indtil man finder et sandlag, der leder vandet, og som leder vandet ind i brønden. Og det sandlag kan lige så vel lede vandet væk fra brønden, hvis du begynder at hælde noget i brønden, som de har gjort her med et drænrør. Så årsagen til, at man sløjfer brøndene, det er at sikre, at grundvandet bliver beskyttet så godt som muligt, så der ikke er forurening, der kan lede fra overfladen og ned igennem brønden og ud i grundvandsmagasinet. Vi er her i nærheden af en almen vandværksboring inden for det, der hedder det boringsnære beskyttelsesområde, hvor vi skal være ekstra forsigtige med de her forureningskilder. Løsningen er at få lukket brønden. Først skal den pumpes tom, og så skal den fyldes op med grus og med nogle særlige piller af ler, der svulmer op og bliver til en vandtæt prop. Ja, hvis noget bliver vodt, så bliver pillerne måske 2 eller 3 gange større end det, de er nu. Og så bliver ligesom sådan et sammenklæbende lag, hvor der ikke kan komme overfladevand eller noget andet igennem. Det vigtige for Miljøstyrelsen i denne sammenhæng, det er at få sløjfet de her oplagte genveje, hvor man relativt hurtigt og relativt billigt er i stand til at i hvert fald at tage en af forureningskilderne ud af ligningen.